Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så, Pando. Goddag, Bing. Der er en, der har travlt. Miau. Bing. Er du okay, Bing? Han er okay. Småkagerne. Rundt om hjørnet, i ro og mag, bager Bing og Flop småkager i dag. Ja, så har dejen blandet godt sammen. Og nu skal vi rulle den flad med kagerullen. Det kan jeg gøre. Okay, Bing. Flop, kommer vores Ninus-småkager til at se ud som dem på billedet? De ser lidt forskellige ud hver gang, men de kommer til at ligne dem ret meget. Og kan du rulle dem lidt ud der? Godt. Nu skal vi bare trykke kagerne ud, så de kan ligne kaniner. Bage dem i ovnen, og så kan vi dekorere dem. Og så kan vi spise dem. Mums, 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 mums. Værsgo. Mange tak, Flop. Den her er til Coco. Den her er til mig. Og den her er til Charlie. Gæt hvem den her er til, Flop. Det er ikke en Ninus-småkage, vel? Nej, det er nemlig en Flop-småkage. Den er til dig. Tak, Bing. Okay, lad os så få din Ninus-småkager ind i den varme ovn, så de kan blive bagt. Hold afstand, Bing. Bag, Ninus-småkager. Mums, mums. Må jeg få lov til at sætte kyllingen ud af Flop? Selvfølgelig. Man drejer på det sådan her. Kyllingen tæller minutterne, og så ringer det. Og så ved vi, at Ninus-småkagerne er færdige og klar til at komme ud. Er de færdige nu? Ikke endnu. Du skal dreje uret helt herover. Glem nu ikke at ringe, så vi ved, hvornår det færdige kyllingeur. Er de færdige nu? Nej, ikke endnu. Kyllingeuret har jo ikke ringet. Hvad nu, hvis kyllingeuret glemmer at ringe? Tja, så bærer Ninus-småkagerne i for lang tid, og så bliver de brændte. Men det skal nok ringe. Det er Coco og Charlie. Hej, Flop. Hej, så, Bing. Hej, Coco. I har lavet Ninus-småkager, og de er i ovnen nu. Jeg elsker Ninus-småkager, men Flop, Charlie lugter altså helt vildt meget. Jeg tror, han har lavet en kæmpe stor bæ. Jamen dog, Charlie. Skulle vi så ikke lige skifte dig? Kom så. God idé, Flop. Og skifteunderlaget og blæerne og det hele er lige her. Din numse skal nok blive ren igen, Charlie. På skifteunderlaget er der gulerødder på den ene side og radiser på den anden. Jeg tror, vi skal vælge siden med gulerødder i dag. Så blæen skal ligge lige her, og du ved godt, hvor kluderne skal være. Lige her. Og underlaget skal ligge lige her. Og Charlie, du skal nok blive fin og ren igen. Du får en helt ny blæ på. Her er vådservietterne. Tak, Bing. Godt så, Charlie. Lad os få det ordnet. Han lugter, og han er helt beskidt. Selvfølgelig er han det. Han er jo kun en baby, Bing. Og babyer er tit beskidte. Det var du altså også, Bing. Og også mig. Nej, jeg var. Sådan der, Charlie. Så er du fin og ren igen. Flop, hvorfor lugter han lige pludselig så brændt? For søren. Ninus-småkagerne! Hold afstand. Hvad er der sket? Ja, Ninus-småkagerne var i ovnen for længe. Vi hørte slet ikke, da kyllingeuret ringede. Kylling, du ringede ikke, da kagerne var færdige. Det var slemt gjort. Måske ringede kyllingeuret faktisk, Bing. Vi hørte det bare ikke. Er Ninus-småkagerne okay? Det tror jeg faktisk ikke, de er, Bing. Det ligner altså ikke Ninus-småkagerne på billedet, Flop. De er helt brændte. Dem kan vi ikke spise. Kan vi spise dem, Flop? Nej, desværre ikke. De smager nok overhovedet ikke godt.
Og vi vil have dekoreret dem, så de ligner dem på billedet. Er de kølet lidt ned? Ja. Jamen, jeg vil altså stadig dekorere min. Sådan. Jeg tror faktisk, min Ninus-småkage er glad for, at jeg ikke spiser hende. Goddag. Jeg er din Ninus-ven. Hyggeligt at møde dig. Hun ser faktisk glad ud, selvom hun er lidt brændt. Gad vide, hvordan de andre Ninus-småkager har det. Se, Flop. Min Ninus-småkage er glad, for jeg siger ikke... Bruh. Jeg spiser ham nemlig ikke. Ja, han ser faktisk ret glad ud. Er din småkage glad, Flop? Jep, han er glad. Ja, lad os tegne et ansigt på Charlies Ninus-småkage. Det er let nok. Det ligner Charlie. Bare rolig, Ninus-småkager. De spiser jeg nemlig ikke. Vi vil bare lege med jer. Goddag, lille Ninus-småkage Charlie. Vil du lege med os? Hej, Bing. Hej, Charlie. Hej, Flop. Goddag. Jeg hedder Charlie. Der er nogen, der skal skifte min blæ. Se, Flop. Charlie synes, det er sjovt. Det er jeg glad for, Bing Kanin. Flop og jeg lavede Ninus-småkager. Og vi lavede en til Bing. Og en til Coco. Og en til Charlie. Og en til Flop. Men vi hørte ikke kyllingen ud at ringe, da de var færdige. Og så blev de helt brune og ulækre inde i den varme ovn. Og vi skulle jo dekorere dem, så de lignede dem på billedet. Hvis man brænder sin Ninus-småkager på, kan man ikke spise dem. Men det kan blive ens Ninus-småkagevenner i stedet for. At lave Ninus-småkager, det er en ting for Bing. Og det kan også danse. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så Pando. Goddag, Bing. Der er en, der har travlt. Yeah. Bing. Er du okay, Bing? Han er okay. Toget. Rundt om hjørnet i ro og mag er Bing ude at lege med tog i dag. Fut, fut! se, hvem der er kommet for at lege, Pando. Goddag. Hej, Bing! Pando, se! Wow, se lige det tog! Se, hvad det kan! Fut, fut! Okay, se. Det er sådan her, man får det til at sige fut, fut! Fut, fut! Fut, fut! Det er et virkelig flot tog, Bing. Hvad kan det ellers? Det her tog kan faktisk alting. Alting? Yep, alting et godt tog skal kunne. Kom så, Bing. Lad os se, hvad det kan på legestativet. Ja! Mit tog! Det er okay, Bing. Det gik ikke i stykker. Det var godt. Kom så, Bing. Ind i vippetunnelen. Hold godt fast, Bing. Pas på, du ikke ødelægger dit fine tog. Vil du have toget med op på legestativet, Bing? Yep, det går ikke i stykker. Jeg passer på det. Okay. Kom så, Bing. Send det igennem tunnelen. Fut, fut. Måske skal den ikke vippe så meget, Pando. Kan dit tog klare at køre gennem tunnelen, Bing? Yep. Mit tog kan godt køre igennem tunneler. Kør de igennem, så ser vi, hvad der sker. Fut, fut. Yeah, jeg har det, Bing. Fut, fut, fut. Det kunne det godt, Flop. Hvor skønt. Toget kommer tilbage. Fut, fut. Jeg. Fut, fut. Fut, fut. Pando, lad os gå op til den vakkelvågne bro. Juhu, den vakkelvågne bro. Nu kommer jeg.
fut, fut! Bitte, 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 bitte. Okay, kom så, tog. Over broen. Jeg er klar. Den er ret vakkelvogn, Bing. Pas på, dit tog ikke falder ned. Tror du, at det går, Bing? Mit tog kan godt køre over broer. Okay, jamen så prøv. Kom nu, Bing. Send det herover. Fut, fut. Den er helt vakkelvogn. Det kunne godt. Godt klaret, tog. Fut, fut. Kom så, Bing. Lad os køre det ned ad rutsjebanen. Det kunne jo gå stykker. Tog kører det også ned ad bakke. Ja. Bing, hvad nu, hvis jeg griber det? Okay. Mit tog kan godt køre ned ad bakke. Jamen, så prøv. Så ser vi, hvordan det går. Okay. Er du klar, Flop? Ja. Yep. Okay. Så. Afsted! Kør, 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 kør! Juhu! Toget nåede frem, Bing. Fut, fut! Det kunne godt! Ja. Yep. Fut, fut! Fut, fut! Tak, Flop! Igen, igen! Fut, fut, fut! Ja. Okay. Fut, fut! Ja. Se, Pando! Se, hvem tog kan! Åh, Bing! Fut, fut! Åh, nej, Bing! Mit tog! Så er han så også. Du Mille. Det er helt ødelagt, Flop! Ja, det er det, Bing. Det var en skam. Det var et fint tog. Ja. Jeg tror ikke, at det er meningen, at tog skal flyve. Kan vi godt reparere det, Flop? Tja, vi kan prøve. Jeg kan lave det. Se. Jeg kan ikke. Det er helt i stykker. Nu sidder den fast. Og så kan skorstenen ikke sidde der. Den kan sidde her. Her? Hvad med hjulene, Bing? Den har ikke brug for hjul længere. Hvad er det? Det er altså ikke et tog længere. Er det ikke? Hvad er det så blevet til? Det er en raket! Selvfølgelig. Ja, en raket. Nu er det en raket. Det var dejligt, Bing Kanin. 5, 4, 3, 2, 1. Affyr! Hej. Pando og jeg lavede med mit tog, og det sagde fut fut gennem tunnelen. Og fut fut over den vakkelvogne bro efter tunnelen. Og ned ad rutsjebanen. Og så prøvede jeg at køre det ned oppe fra taget. Og så sagde det bang! Og det gik helt i stykker, og så blev jeg ked af det. Og vi kunne slet ikke lave det. Så jeg lavede en raket i stedet. Hvis dit legetøj siger bang og går i 10.000 stykker, så kan det måske blive til noget helt andet. At lege med tog, det er en ting for Bing. Og nu er det en raket! Kom så, Flop! Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing! Hej så, Pando! Der er en, der har travlt. Miau. Bing? Er du okay, Bing? Ja, han er okay. At sige farvel. Rundt om hjørnet i ro og mag. Leger Bing og Sula sammen i dag. Det må være Amma, der er kommet for at hente dig, Sula. Jeg vil altså ikke have, du tager hjem. Jeg har heller ikke lyst til at tage hjem, Bing.
Vi gemmer os. Yeah. Ja. Goddag, Amma. Goddag. Er Sula klar til at komme hjem? Ja. Hvor har du dog gjort af de ballademager? De var her lige før. Sulas glimmersko. De må altså være her et sted. Fundet! Hun leder ind i skabet. Sikke en skam, at de ikke er her. Jeg har lavet Sulas livret. Min hjemmelavede spaghetti med ostesauce. Men så må jeg jo bare spise det hele selv. Jeg elsker din hjemmelavede spaghetti med ostesauce. Sula. Sula, kom her. Frække kanine. Okay, dem, der har haft det sjovt i dag, skal række hånden op i luften. Og hold så hånden deroppe og vink farvel. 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 Jeg vil ikke sige farvel. Jeg vil heller ikke sige farvel. Okay. Hvad nu, hvis I får lidt mere tid? Ja! Yeah! Mens vi alle sammen rydder op herinde. Okay. Jeg tæller ned fra 10, mens vi alle sammen rydder op. Og når jeg når ned til 0, så betyder det, at Sula skal hjem. Er I klar? 10 gulerødder. 9 gulerødder. Ja. Tak, Flop. 8 gulerødder. 7 gulerødder. Sådan her. Min sko. Hvor blev den anden af? 6 gulerødder. Fornav! 5 gulerødder. Jeg kan ikke gå hjem uden min glimmersko. Lad os gemme dem. Yay! Og så behøver vi slet ikke at sige farvel. Nej, så behøver vi ikke sige farvel. Sådan. Kom nu. 3 gulerødder. Jeg tæller stadig ned. 2 gulerødder. 1 lille orange gulerod. Og 0. Hvor har I gemt Sulas sko? Ligger de ind i skabet? Nej. Hvis jeg nu var Sulas sko, ville jeg så være i vasketøjskurven? Sula. Aha. Hvor er så den anden sko? Bing. Du har vel ikke gemt Sulas glimmersko nede i toilettet? Har du? Kom så, hop lige ned. Ej, for søren. Bing! Bing kanin, du kender reglerne. Hvis det ikke er tis, papir eller prut, må det ikke komme i toilettet. Det er forbudt. Føj. Nå, lad os vaske den stakkels sko. Men jeg ville ikke have, at Sula skulle tage hjem. Så jeg har gemt hendes sko nede i toilettet. Men nu er den helt våd, Bing. Kom så, Sula. Lad os finde noget, du kan have på fødderne. Bing gjorde min sko helt våd. Den bliver tør igen, Sula. Bing, hvordan blev Sulas sko våd? Jeg gemte den nede i toilettet. Det var ikke med vilje, at den blev våd. Gemte du den i toilettet? Jeg havde ikke lyst til at sige farvel. Men nu bliver det jo ikke et godt farvel. Nu bliver det et dårligt farvel. Et dårligt farvel. Bing, tror du, at du kan gøre det til et godt farvel igen? Du må altså undskylde, jeg gjorde din sko våd, Sula. Du må gerne låne min gule gummistøvler. Gummistøvler kan godt tåle at blive våd. Det var da sødt af dig, Bing. Sula, vil du prøve dem? Okay. Jeg vil gerne gå hjem sådan her. Det er vildt sjovt. Du kan få din sko tilbage, når den er blevet tør, Sula.
Og du kan få din gummistøvle tilbage, når du kommer hjem til mig. Må jeg komme hjem til dig i morgen? Selvfølgelig må du komme hjem og lege i morgen. Yeah! Okay. Farvel, Bing. Farvel, Flop. Farvel, Amma. Farvel, Sula. Farvel, Sula. Farvel, Bing. Farvel. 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 Sula var over at lege, og vi ville bare ikke sige farvel. Så vi gemte hendes glimmersko. Og jeg gemte en i toilettet, og den blev helt rød og ulækker. Og så sagde Sula, nu bliver det ikke et godt farvel, men et dårligt farvel. Så jeg gav min gule gummistøvle til Sula, og så blev det et godt farvel. Farvel! Farvel! Hvis det ikke er tis eller put eller papir, må det ikke komme ned i toilettet. At sige farvel, det er en ting for Bing. Farvel! Kom så, Flop! Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så, Pando. Goddag, Bing. Der er en, der har travlt. Yeah. Bing? Er du okay, Bing? Han er okay. Væk. Rundt om hjørnet i ro og mag, skal Bing hen i parken i dag. Hoppetius! Her, pas på, at han ikke bliver væk. Tak, Flop. Flop, Hoppetius vil gerne se ænderne. Okay, lad os gå derhen. Woosh! Se, det ænder, Hoppetius. Rap, rap. Flop, anden sag, rap, rap til Hoppetit. Måske siger de goddag, Bing. Rap, rap. Hoppetit siger også goddag til dem. Ah. Farvel, ænder. Hvor skal vi gå hen nu? Hoppetit vil gerne hen til... hen til karusellen. God idé. Lad os gå derhen. Woosh! Åh, træd nu ikke i hundebanen, Bing. Nu må du ikke træde i hundebanen, Flop. Nej da. Karusellen! Vil du ikke skubbe os, Flop? Okay. Holder I godt fast? Yep. Wee! Hurtigere, Flop! Juhu! Hoppetit vil gerne af nu. Okay. Sådan der. Hoppetit blev helt rundtosset. Nå da. Kom så, Hoppetit. Jeg kan se Ammas hus heropfra. Hun er ude i haven, Flop. Amma! Hallo? Vil du gribe Hoppetit, Flop? Ja. Okay. Woosh! Ja. Så er det dig, Bing. Okay. Whee! Værsgo. Hoppetit. Amma vinkede ikke til mig, Flop. Jamen, måske hørte hun da ikke, Bing. Hoppetit siger, at han gerne vil over at sige hej til Amma. Jamen, så går vi derhen. Hoppetit! Glem nu ikke... Hundebæn. Flop. Nu trådte jeg i hundebæn. For søren. Hop derover, så ser vi på det. Hop, hop, hop. Det var faktisk heldigt, at Hoppetit ikke også trådte i den. Ja, det var det. Det er bare så klamt. Bare rolig, Bing. Det gør ingenting. Lad os gå over til Amma, så kan vi vaske skoene. Okay. Goddag, Amma. Amma, jeg har trådt din bag. Jamen se, hvem kommer der? Al bad.
Ja, det lugter godt nok fæl. Kom du med herover, så vasker vi din sko, så den bliver ren igen. Bing? Hvad var det, du havde så utroligt travlt med, siden du ikke så hundebanen? Hoppeti og jeg så dig op på rutsjebanen, og vi ville hen til dig og sige goddag. Er det rigtigt? Jamen, så må vi jo hellere sige goddag, ikke? Goddag, Bing-kanin. Goddag, Amma. Og du skal også sige goddag til Hoppeti. Hvor er Hoppeti? Åh, for søren. Jeg har ham ikke, Bing. Det har jeg heller ikke. Hvor er han, Flop? Hvor er Hoppeti? Det er okay, Bing. Hoppeti sidder og venter på dig et sted. Vi skal bare lige finde ham. Åh, jeg vil have min Hoppeti. Åh, jamen det er okay, Bing. Du skal bare fokusere og prøve at huske, hvor du gjorde af ham. Okay. Godt. Nå, kan du huske, hvornår du sidst havde Hoppeti i parken? Nej, jeg kan ikke. Åh. Heller ikke, selvom jeg fokuserer, Amma. Bing, prøv at tage den her garnkogle og lad som om den er Hoppeti. Hvorfor? Jo, den hjælper dig måske med at huske præcis, hvad vi har lavet. Selvfølgelig. Okay. Hoppeti elsker at komme med i parken, ikke også? Jo. Hvad gjorde I allerførst? Vi gik hen for at se ænderne, og Hoppeti sagde rap rap. Det var godt husket, Bing-kanin. Og hvor gik I så hen? Hoppeti ville gerne prøve karusellen. Åh, og jeg skubbede jer. Og vi kørte rundt og rundt, og Hoppeti blev helt... Du gør mig helt svimmel. Og så vinkede jeg til dig, Amma. Og Hoppeti ville gerne over til dig og sige goddag. Og så løb jeg og trådte i bagen. Og det var ad. Og så hoppede vi over til bænken. Nemlig. Flop! Jeg lagde Hoppeti på bænken. Ah, selvfølgelig. Jamen, så venter han nok på dig der. Hvad venter du på? Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Held og lykke. Han er her ikke, Flop. Hvor kan han være? Jeg lagde ham der. Og hvad gjorde vi så? Vi gik hen til Amma. Hey, hvor skal den grænkogle hen? Den er på vej herned. Der er Hoppeti! Hoppeti! Der var du. Hoppeti, du blev væk, men nu har jeg fundet dig. Hoppeti er glad for, at vi fandt ham. Det er jeg også, Bing-kanin. Lad os gå hen og sige det til Amma. Lad os det. Hej. Hoppeti og jeg legede i parken, og så blev Hoppeti væk fra mig. Jeg elsker Hoppeti, og jeg troede, at han ville være væk for altid. Men så sagde Amma, bare rolig, og så fokuserede jeg... Og huskede på alle de forskellige steder, vi havde været. Og sådan fandt vi Hoppeti igen. At finde Hoppeti, det er en ting for Bing. Og bliv nu ikke væk igen. Han siger okay. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så Pando. Goddag, der er en, der har travlt. Miau. Bing? Er du okay, Bing? Han er okay. Picnic. Rundt om hjørnet i ro og mag, gør Bing klar til picnic i dag. Godt. En gulerod sandwich til Bing. Flop, er det tid til frokost? Jeg er ved at lave en gulerod-sandwich til dig. En gulerod-sandwich. Vejret er så godt i dag, så vi kunne tage vores sandwiches med ned i parken og lave en picnic, hvis du har lyst. Ja, lad os tage på picnic. Lad os lægge vores sandwiches ned i vores madkasser. Ja, må jeg få min Hoppeti Whoosh-madkasse med? Selvfølgelig. Oh. Okay. Jeg lægger din gulerod-sandwich i den her. Ja. Og jeg lægger min tomat-sandwich i den her. Sådan. Godt. Vi skal bruge noget, vi kan have vores ting i på vej hen til parken. Julesen! Nemlig. Lad os hente julesen. Goddag, julesen.
Og her er pikniktæppet. Må jeg lægge det ned i julesøn? Selvfølgelig. Værsgo, Bing. Tusind tak, Flop. Du skal ned i julesøn, tæppe. Okay. Er du klar? Afsted! Ja. Yay! Vent lige lidt. Bing, er der ikke noget, vi har glemt at tage med? Vores sandwiches! Selvfølgelig. Vores sandwiches. Lad os lige hente dem. Det ligger stadig i madkasserne. Nå godt. I skal ned i julesandmadkasser. Mums, mums, mums. Okay. Nu har vi vores pikniktæppe. Yep. Og vores lækre sandwiches. Yep. Så lad os gå. Vent lige lidt. Bing, jeg tror også, der er noget andet, vi har glemt. Noget at drikke. Vi har glemt noget at drikke. Noget at drikke. Hvordan kunne vi dog glemme det? Må jeg få gulerodsjuice? Ja, her er en gulerodsjuice til dig og en lille mælk til mig. Må jeg lægge den ned i julesen? Selvfølgelig. Vi skal ned i julesen, drikkevarer. Mums, mums, mums. Okay, så nu har vi et tæppe. Yep. Sandwiches. Yep. Og drikkevarer. Yep, afsted! Vent lige lidt, Flop. Hvorfor? Er der da mere, vi har glemt? Ja, kiks. Ja, vi har glemt kiks. Okay, Bing. Hvilken slags kiks vil du have med? Dem med havregryn eller gulerødder? Begge to. I skal ned i julesen, kiks. Mums, mums, mums. Nemlig. Så nu har vi et tæppe. Yep. Sandwiches. Yep. Drikkevarer. Yep. Og kiks. Og kiks. Yep. Så lad os gå. Vent nu lige lidt, Flop. Vi har glemt underbukser. Det har vi da også. Man ved aldrig, hvornår man får brug for et par rene underbukser. I skal ned i julesen, underbukser. Mums, mums, mums. Okay. Nu har vi et tæppe. Yep. Sandwiches. Yep. Drikkevarer. Yep. Kiks. Yep. Underbukser. Yep. Ja, men så har vi jo alt det, vi har brug for. Skal vi gå? Yep. Okay. Lad os tage på picnic. Ja, det gør. Hvad skal vi nu stille op? Lad os have en paraply med. Selv med en stor paraply, ville det så være sjovt at have piknik i regnvejr? Vi kan søge ly under træ. Bing, det regner simpelthen for meget til at tage på piknik. Flop. Vi havde jo gjort det helt klar. Det ved jeg godt, Bing. Måske kan vi tage på piknik en anden dag, hvor det ikke regner. Men jeg vil jo på piknik nu. Det ved jeg. Kom så. Lad os få alle tingene op af julesen. Okay. Tæppe. Yep. Sandwiches. Yep. Drikkevarer. Yep. Kiks. Yep. Og underbukser. Yep. Sådan. Se, Flop. Det er jo en piknik i vores køkken. Wow. Det er det da også. Kom så, Flop. Vi kan sagtens have en piknik i vores køkken nu. Ja. Her, Bing. Den smager helt vildt lækkert. Det er jeg glad for, Bing Kanin. Flop lavede en gulerodssandwich til mig, og vi tog julesen frem, så vi kunne tage på piknik. Og vi lagde tæppe og sandwiches og drikkevarer og kiks og underbukser i den. Og så sagde vi, lad os tage på piknik!
Men så begyndte at øse ned, og jeg blev ked af det. Så vi tog det hele ud af julesen, og i stedet havde vi en piknik indenfor. For det eneste, du skal bruge for at have en piknik, er et særligt sted at spise på et tæppe. At have en piknik, det er en ting for Bing. Ja, også i vores køkken.